Liv Frost study at Ned Carolyn Trump og Frederick Biden. Jeg står her i studiet med Caroline Trump, og jeg er fristet simpelthen til at spørge dig, hvad dine kerneværdier for valget i år er. Jamen mine kerneværdier, udover selvfølgelig det åbenlyse af at make Omnicom great again, så vil jeg gerne love jer mange flere penge. Simpelthen, I vil få en så høj lønstigning, at I slet ikke ved, hvad I skal gøre med jeres penge. Derudover så vil jeg fjerne skatten. Simpelthen bare hæve den fuldstændig, så I får endnu flere penge. Og derudover så kan jeg også love jer for, at I kan vælge, eller I kan få lige så mange stykker kød med i kantinen, som I overhovedet kan spise. Ja. Live fra studiet med Frederik Biden. Hallo, Biden. Vi står for flere vegetariske dage i kantinen, og ligestilling mellem kønnene, og så en sundere snackvogn. Og flere vegetariske dage i kantinen. Don't be a fraud. Vote today.